En gang for længe siden i den mørke middelalder kæmpede konger og riger for at forsvare landets grænser. I denne tid havde bedrageri og hævn kunne venskab afgøre en gang mod de onde magter. Ja, Ørnsøj handler om, at han starter i 8-tallet, hvor Valdemar skal trænge sig af sin far, så han kan slås imod andre, hvor Greve Albert kommer ridende ind, og kongen så ser det Greve Albert. Ja, så handler det om, at han får ud, og så siger kongen til ham, Valdemar, det er ikke nok at gå til at slås. Du skal også bruge det her. Husk på, husk en dag, vi er landets konge. Og så siger Rio, er konge, I er nødt til at komme et sted. Og så ender med, at han valgte mig, han går ind i en eller anden vogn, det bliver han sendt til Ravnsborg. Og så ender det om, at Valdemar, han er med biskop Eskild. Så ender det om, at han ser Eskild første gang. Og så ender med, at Aske, han prøver at fange en gris. Og så er en eller anden, der klipper hans sår i hvert fald. Og så bliver han lukket ind i et rum. Ja, så aner det med, at biskop Eskild ligger nogle bøger foran Valdemar, hvor han så kigger op biskop Eskild, så får blikket ned på sit ærme. Ja, så handler det om, at nu med hvor ham der køkkenchefen, Lars Knudsen, der hvor han siger til sine, at det er opløst, hvor fanden er Aske? Er der ikke? Er det mig, der savner? Og så ender med, at Lars Knudsen, han bliver sur, fordi han kommer til at spise ingen af biskommens æbler. Og så tager han fat i Aske og smiger ham ind i de der porre i hvert fald. Så handler det om, at biskommen, han siger til bruger Vatikus, eller at han sender bud efter Ingeåret. Men alt respekt for det, han er jo det onde selv. Og så dukker han op på borgen. Så handler det om, at Valdemar, han bruger ud af sit kammervalg, i hvert fald. Så går han ned i køkkenet, og så møder han Signe i hvert fald. Så ender med, at Aske, han bliver mobset. Så handler det om, at de begynder at slås, og så ser Aske korset lige pludselig, og så kommer en eller anden vagt og smiger ud i det der grisemøg. Og så siger Aske, undskyld kongen, så jeg siger ikke, hvem var det, må du undskyld, flyt dig. Nu er vi for at slå dig, jeg mener, slå kongen søn, så. Ja, så ender med, at Valdemar siger til Aske, en fuck de tube, og så går han videre ind til, altså. Så lytter han, hvor han så kigger ind til en og så ser han Aske sidde op på, hvor han så sidder op og siger, sagde jeg ikke, du skulle forsvinde, der, og så aner med, at Aske siger, at der var jeg ikke ude, hvis jeg var, jamen det er farligt, hvor Aske så viser Valdemar, at det er den sorte mose, han går i, og at den er fuld af bundløse huller. Du simpelthen er i helvede. Sikkert noget sluret, det er rigtigt, Borsi. Her er det ikke for, men her kommer du ikke af begyndende. Og så ender med, at Aske, han ser en eller anden, hvor han ser nogle heste, der kommer gående, så ender med, at Inger, han rækker sin arm ud i hvert fald, og så flyver øjnene ind til ham, så alle de der onde riger, der så med Inger, de holder sådan et rigermøde. Og så er der Ole Simonsen, han bliver skudt af pegefinger. Med det der rophul med en pil på i hvert fald. Og så er pegefinger, han får øje på dem i hvert fald. Så handler det om, at de gemmer sig derinde i srejerne. Og så kommer ham der Lasse Spang Olsen, rigende eller kørende med to kører i hvert fald. Så kommer Ingrid pegefinger og ham den anden. Så handler det om, at de stikker deres svære igennem de der kålehoveder i hvert fald. Så ender med, at ham der Christ, han siger, hvad glår du på? Bundeknolde, slask.
og så fortæller kusken hele historien om, hvordan det gik til i hvert fald. Og så handler det om, at Valdemar, han kigger ned, at han har tabt. Ja, han har tabt sit kort i hvert fald. Men så finder Inger roligt ud af, og så tror han, det er nogle bundgrene. Men så siger han, hvad det er, hva? Et kors. Ja, guldkors. Kongesønne. Og så siger Inger, find den drejne. Ja, så ender med, at Aske og Valdemar og kusken når ned til Sylmarken, hvor kusken så kører videre, og Aske og Valdemar går videre, indtil Aske bliver skubbet, og så hvor Valdemar så tager ham op, og hvor Valdemar bliver ved med at sige til manden, at han skal sige undskyld, hvor det så aner med, at Valdemar tager, hvor han så låner en stav og slår ham, indtil han taber, kniven og skubber manden ned ved Silene, og hvor manden så løber efter ham, og hvor Silene så kommer ind. Ja, så handler det om, at Signe hun får øje på Aske, og siger, Aske, Signe, hvad laver du her? Hvad laver du her? Ikke noget? Ja, hvis vi skal op, kan du sammen med ham? Jeg er ikke sammen med nogen. Ja, så ender med Valdemar, han siger, nej, synes du, Johan er, og du holder bare din kæft. Og så ender med, at Aske han tager en eller anden død kylling eller høne med sig, og så handler det om, at de slår lejer i hvert fald. Og så ender det med, at Aske han fortæller historien om ham der Rolf i hvert fald. Og så siger Aske, det kan godt være, at din far er lidt konge, men her det er grønne hersker Rolf. Rolf. Døde Rolf. Han bor dernede. Han har været død over 100 år, men om den anden bliver han levende. Hvis ikke du giver ham noget at spise, så kommer han ned og æger dig. Ja, og så bliver Valdemar en lille smule bange. Ja, så handler det om, at kongen kommer ridende tilbage til borgen, hvor portene og dørene så lukker op, og hvor biskop Eskild spørger en af sine mænd, kong for Ben med hele krigsrådet og alle hans livvagter. Og så siger biskop Eskild, fordømt, og så kommer de ridende ind til Ravnsborg. Ja, så handler det ude om, at kongen han sender alle sine riger ud til Mikkelsgård. Men så siger Valdemar, at det er en fælde, og så er det ikke en chance, bliver Greve Albert, alle kongens mænd fører ned i fangekælderen. Og så ligger kongen og Valdemar oppe i tårnet, og så kommer Inger ind til kongen, og så gøser ham på banen. Og så sker det, at kongen fortæller historien om Inger, men hans rigtige navn er Thorsten Winge. Hvor det så handler om, at kongen siger det, fordi han bliver sur op i tårnet, flytter de bedst. Hvor de så kommer gå med kongen ned i, hvor han så er i lænker. Hvor han så siger til biskoppen, siger, min gode ven, jeg er ikke din gode ven, siger kongen, så jeg er din kong. Det er første billede tid for min herkommer til Ravnsborg. Ja, så handler det om, at biskoppen siger til kongen, at han skal sejle et kamento. Men så handler det om, at han siger en eller anden, og så tror han, det er Valdemar, der skal hænges i galgen. Men det er munken, der bliver hængt i stedet for. Og så siger kongen, noget med, at jeg bare er enig om. Og så ender med, at kongen antager dokumenter, og så begynder han at rive et stykke. Og så ender med, at hele kongen ser at komme til undsætning på Ravnsborg i hvert fald, og så kæmper de i hvert fald. Og så handler det om, at Inger, han går ind til kongen, så slås de i hvert fald. Så ender med, at Valdemar, han slipper en eller anden den der ytekrone på Inger, og så kommer biskop Eskild og tager Valdemar og sror med en kniv i hvert fald. Så handler det om, at han riger væk i hvert fald, men så siger Inger til Eskild, at han skal slippe øjnene fri. Og så synes jeg også godt, at øjnene fungerer så godt der, hvor jeg synes godt, at den skulle have 6 stjerner der, hvor ørnene flyver afsted for at finde Valdemar.
Ørretøj er meget gode, og den er også meget, meget god med alt det der med Signe, Asger og Valdemar, og så er man kommet med grund til, at Ørretøj den fungerer så godt, at når Asger og Signe og Valdemar, de holder møde, hvor Asger siger til Valdemar, at han skal op og skynde sig op og stande spiskoppen, hvor han så er indvendt, at Aske tager og så slår en af vagterne ned i gården, og Signe smider såbe på træfingeren, og så lige lander over ved buret, over ved soldaterne. Det er også meget sjovt, det der, som Signe gør. Hvor Ørnshøj så får 6 stjerner for det. Ja, så synes vi også, den får også magt 6 stjerner, i hvert fald det, hvor med ørnen skubber biskop Eskil ud i en sort mose, i hvert fald. Så tror de, at biskop Eskil er dømmen, så finder Asken over den kniv, og så skærer han Valdemar fri. Vort meget godt. Og anmeldelsen er lavet af Morten Hansen. Steffen Carlsen, næste gang.